Unravel 2 er givet til mig i gave af EA Game Changers. Jeg skal ikke helt ned i det der stød der. Det er altså ikke så godt. Hey V-Squad, velkommen til. Det er mig, Versinger, tilbage med noget mere Unravel 2. Første episode, der kom vi jo op i brønden her, som vi lige så her. Det klarede vi i hvert fald meget godt. Vi kom op til overfladen, hvor vi før rendte rundt ned i vandet og sådan noget. Og det ser ud til, at der er en hytte af en art bagved. Og apropos det med hytte, så er der nogen, der har fortalt mig i den første kommentar, altså i kommentaren på den første episode, at det her altså var en på en svensk ødegård, hvis nok. En gammel svensk dame, der havde lavet den røde fyr. Og damen havde, hun havde demens, så man skulle ud og finde hendes minder ude i naturen. Og så skulle man tage dem med hjem i sin billedbog. Og så har man sådan nogle hæklede ting med sådan fisk og sådan noget. Det var Iron Tiger, der fortalte mig det simpelthen. Og jeg tror, at vi kommer til et nyt kapitel. Okay, lad os lige se, hvad der sker her. Nu skal vi lige se. Følg med. Og der er naturligvis en gule ting, som viser os. De to fyre kommer ind her. Hvad er der? Øj, der er støvler og sådan noget. Er vi mund tilbage til hende, den gamle dame, så? Fordi det kunne jo faktisk have været en god idé, hvis jeg faktisk havde læst op på, hvad det var, etteren havde handlet om. Som det er, jeg ikke har spillet, som jeg også nævnte i første episode. Hvis I ikke har set første episode, så er der naturligvis link ned i beskrivelsen til den allerførste episode. Øj, det ser faktisk... Ja, der var de billeder med de her fugle og sådan noget. Eller en billedbog der. Og det kan jo faktisk være, at vi skal ud i samme omgang og ud og finde en masse billeder. Hvad er det? Er den ved at åbne en portal eller sådan noget? Okay. Det ser en lille smule spændende ud. Nu tror jeg faktisk, der er sådan en mindre puzzle, som vi skal i gang i her. Der er noget, der bevæger sig her, og det er højst sandsynligt, fordi vi lige skulle lægge mærke til det. Der er lys der, der kan tændes. Vi kan trykke kontrol, så kan vi kigge på malerierne. Så er det vist ud til. Det er noget med en fugl, der blev fanget. En fugl, der faldt ud af redden, og så blev den fanget af nogle andre onde fugle. Og så ved vi ikke, hvad der er sket indtil videre. Okay, så lad os hoppe ud af det igen. Det bliver spændende, det bliver spændende. Men ja, der har faktisk været en masse søde kommentarer. Okay, så jeg kan hoppe tilbage til kapitel 1. Og blandt andet også fra Mia Jenny, der fortalte, at hun har spillet etteren, og hun begyndte at græde der, da båden den sang. Hun glæder sig til at se mig spille det. Og det tusind tak, fordi du ser det i hvert fald. Tusind tak til alle jer, der ser det. Men som sagt, lad os kaste os ud i det. Og så, men der er vi ikke enige om, der er et eller andet derovre? Eller det er spændende. Kan jeg tage fat i den der? Det kan jeg godt. Så jeg kan hive i håndtaget der. Og hvad sker der så? Hvis jeg hopper ud af den der, og så skifter... Og så slipper her. Så kan jeg dreje den der. Og så, hvis jeg så skifter igen. Okay. Okay, så jeg kan et eller andet med det der. Men der er lås på forresten. I kan se, der er en lås på, så jeg kan ikke engang køre op endnu. Okay, så lad os lige få de her to tilbage i hinanden igen. Ja, lad os lige holde inter inden. Så skulle den meget gerne hoppe. Hvorfor giver den ikke slip? Var det fordi jeg trykkede kontrol? Ja, det var nok fordi jeg trykkede kontrol. Hop ind i ham. Sådan. Super godt. Så lad os komme videre. Fordi vi skal videre, nemlig vi skal herop, og så skal vi ind i del 2, ser det vist ud til. Eller, det er faktisk kapitel 2. Og det var faktisk lidt sjovt, fordi vi slutter lige inden kapitel 2, det begynder. Og hvad nu det her? Nu er vi et helt andet sted. Okay, så vi er slet ikke ude på fyrtårnet eller noget som helst. Ja. Det ligner en hospitalsgang. Eller lignende. Gør det ikke? Det synes jeg da i hvert fald, det ligner. Og det ligner også, at det er meningen, jeg skal derned i. Kom nu, blå fyr. Og jeg spurgte faktisk også, hvad skulle de hedde, de her fyre? Og hvad skulle den gule hedde og sådan noget? I kom med rigtig mange gode tips og tricks. Der var blandt andet V-hjælper. Og der var Gulista, skulle den hedde. Og Gylden hjælper, tror jeg også, hvis nok der var en. Og Blinker og sådan noget. Men der er en, der prøver at komme ind der. Okay. Jeg synes nu altså, det stadig ligner en hospital. Nu er jeg i hvert fald kravlet ind i ventilationsgakken der. Der var noget, der væltede. Der er ikke nogen, der gider åbne op. Hvorfor er det, personen rigtig gerne vil ind? Okay, så sætter hun så bare der og surmugler, eller hvad? Ja, det kommer jo selvfølgelig an på, hvad det er, det der... Nej, hun går videre. Skyggen skal lige huske med. Hvad med det? Der var noget andet. Er der en efter hende, eller sådan noget? Det ligner lidt. Ej, hvor ser hun ond ud. Hun ser faktisk ond ud. Så er det. Det synes jeg faktisk ikke var. Og prøv at se det der sorte noget, der bevæger sig hen afsted. Det ser faktisk lidt uhyggeligt ud, det her. Øj, her er jeg. Okay, jeg tror lige. Okay, så jeg skal vist herover, sætte det vist ud til. Og hvad skal jeg gøre her?
Ah, okay, jeg er lige gået igennem hintene, fordi jeg var lige i tvivl om, hvordan det var ledes. Men jeg kan jo faktisk skubbe til den her kasse her. Så nu står den ene garnnøgle derhenne, altså den blå, og den anden, den røde, han skal så herover på den anden. Og det er på den måde, vi får et monster væk, stod der simpelthen. Sådan der, og nu tror jeg... jeg så bruger vi lige kræfterne på... Prøv lige at få den skubbet væk. Væk med hende, væk med hende. Sådan der. Det virkede simpelthen. Så var der var et monster efter hende, eller sådan noget? Det virker lidt sådan, gør det ikke? Men der er nogen, der banker på ruden. Der er en, der siger, kom herud. Okay, og så kravler vi åbenbart derud. Okay, interessant. Skal vi tilbage igen? Fordi så skal vi altså lige skubbe den her en gang. Okay, så hey, lille fyr her. Så der kom en masse gode navneforslag, og blandt andet nogle af dem, det var, at de skulle hedde Wombo og Combo, og det tror jeg faktisk godt, vi kan kalde dem. Hvem der skal hedde hvad, det ved jeg ikke, men nu kalder vi dem bare efterhånden, som det er, vi kommer igennem det. Så kommer de bare til at hedde henholdsvis Wombo og Combo. Et par duer her. Det ser ud til, at jeg kan gøre noget her. Jeg kan binde... Kan jeg binde den fast der? Det ser ud til, at jeg kunne binde den fast, ikke? Og så kan jeg lave en trampolin. Til at hoppe op. Yes. Og trampolin. Ui! Puh. Og det er faktisk sådan et spil her, det er lidt farligt at ikke at spille sådan der lige efter hinanden. Fordi man glemmer, hvordan man laver de der kombinationer der. Hvis jeg kan... Yes, det kan jeg godt. Sådan der, svinge her. Og svinge her. Skal hoppe og hoppe og hoppe, man. Og så skal vi ind her. Okay. Der er sikkert noget luft der, jeg lige kan... Woo! Det kunne jeg så ikke helt. Okay. Ja, lad mig lige komme tilbage. Ja, tak. Sådan der. Jeg havde ikke glemt, at vi kan bruge hinanden til at svinge og rappelle. Og det er det, vi simpelthen kommer til at gøre her. Og jeg kan jo lige... Hvordan er det nu? Sådan der. Det var S, jeg kunne trykke på. Ja, det gælder lige om at huske det. Sådan der. Så er den første inden. Og så skifter vi lige over til den. Til combo. Her brugte vi Wombo før. Og så kan vi lige rappelle op her en gang. Ja, sådan der. Og så kan de hoppe videre ind i hinanden. Og så skal vi lige ned her. Og så skal vi gå fat her. Og så skal vi svinge. Det var ikke godt nok. Det var simpelthen ikke godt nok. Okay, hop op igen. Vi havde ikke nok afstand på. Det var lidt svært. Og de der pile, der er berøret, de hjælper mig til at fortælle mig, hvor jeg skal hen. Det var faktisk ikke engang helt med vilje, at jeg gjorde det der, men jeg gjorde det altså. Og det er helt fint med mig. Nej, jeg klarede den ikke. Okay, så jeg skal op på brættet for at kunne hoppe videre. Vi er i gang med at følge efter hende der pile der. Nej! Okay. Hop! Det er sjovt. Jeg troede faktisk, det her spil det ville ende med at være kun ude på landet der. Nej, nu er det utroligt. Men jeg kan godt lide, at man hopper igennem sådan nogle forskellige miljøer. Sådan der. Er det godt nok det her? Det er det ikke engang. Okay. Jeg ved godt, hvad vi skal. Nej! Hvis jeg så bare kunne finde ud af det. Okay, hop den her gang. Nu gør jeg det ordentligt den her gang. Ups. Det så I ikke, det der. Svinge. Altså, begynd at svinge igen. Kan man virkelig komme hele vejen rundt? Det kan man godt. Okay, så det vi gør, vi skifter ud den ene ud. Og så holder han fast. Og skal lige hive ind. Og så kan jeg svinge med den ene ud her. Sådan der. Og så kan han lige trække sig ind her. Og så kravle op af der. Ja, præcis. Jeg kan finde ud af det. Jeg kan finde ud af Wombo Combo og samarbejde med mig selv. Hvor er det godt, mand. Grib fat i den der. Det var ikke godt nok det der. Nej. jeg kan ikke engang hoppe op der. Det kunne ellers være helt fint, hvis jeg lige havde fået lavet en Wombo Combo helt fra starten af. Okay, lad os stande herfra. Hop hele vejen. Det er stadig ikke godt nok. Man skal gøre det lige på det helt rigtige tidspunkt, så man ikke ryger opad, men ryger fremad. Det er nemlig den helt rigtige timing, man skal have her. Sådan der. Perfekt. Tada! Jeg kan godt lide, når den laver den der salto der, hver eneste gang man gør det. Også det der, det kan jeg også godt. Jeg synes, det er meget cool. Det får i hvert fald til at se ud, som om det, man laver, det er nice. Okay, nu skal vi lige... have tungen lige helt i munden her. Okay, det er første gang, vi rent faktisk døde, sådan vitterligt døde i det her spil. Så nu, vi skal... hop her. Jeg skal rappelle, det er det, jeg skal. Sådan der, og så skal jeg... Perfekt. Og så skal han lige binde knude fast der. Sådan der. Og så skal han hoppe over her. Kan han binde knude fast der også? Det kan han nemlig. Og så kan jeg skifte over på hende her. Og jeg synes, det er lidt en pige.
Fordi hun er rød. Men det er hun nok ikke egentlig. Jeg tror, de er rimelig meget indekøn. Men det vi også skal gøre faktisk, det, og det tror jeg faktisk, vi vil gøre her. Appearance, vi kan gå herind, og så kan vi ændre udseende på dem. Man kan ændre øjnene og hovedet og sådan noget. Så ligner den, det Wombo gør. Og øjnene kan man også ændre. Og så ligner Combo. Man kan også ændre kroppen. Så det faktisk ligner, hun har lidt nederdel på, så det, man kan godt få det til lidt til at ligne en pige. Men ved en af dem, synes jeg, skal være gul. Gul og blå er, tror jeg, er en rimelig god kombo, som vi kan høre, som vi kan køre. Og så må dem af jer, som ikke kan lide gul og blå, som er måske Brøndby-fan eller sådan noget, det er bare ærgerligt. Nej, jeg glemte faktisk, jeg ville gerne have haft sådan en ting. I så den der lysende kugle, der var oppe bagved, den ville jeg faktisk gerne have haft. Det var lidt irriterende. Okay, for der gemmer sig sådan nogle ting og sager rundt omkring på banen. Sådan nogle små ting, og man kan få fat på, og det, den der tror jeg var en af dem. Og så kan man faktisk unlock flere ting og sige, hvad sker der nu? Kommer der nu en monster? Jeg tror, der kommer en monster mere. Jeg tror bare, vi løber videre her. Yep. Vi løber bare videre. Jeg tror ikke, det hjælper noget for mig at løbe videre. Jeg tror lige, vi skal se, hvad der er, der sker her. Der var tre, der kom gående ud. Come on, fight me! Fight me! Fight me down here! Okay. Lad os i hvert fald få hoppet videre. Jeg tror ikke, jeg må røre de der, og rotterne ved jeg heller ikke helt, om jeg skal passe på. Men de der, de ser i hvert fald onde ud, hvis I spørger mig, vel at mærke. Okay, herned. Øj, sådan der, øj, sådan der, sådan der. Ja, øj, det er faktisk... Nej! Okay, den var jeg ikke helt fan af, den der. Den var lidt for stor. Nej, ikke igen. Okay, så det... okay, den går tilbage simpelthen. Så den her, den er ond. De her onde er jeg ret sikker på. Og hvis jeg rører dem, så sker der noget bad. Nej! Der fik vi i hvert fald testet af, hvad det er, der sker, når det er. Det sker. Okay, så jeg skal hoppe over dem. Og jeg kan også se, at der er noget at binde sig fast på der. Og så skal jeg slippe. For lige at lande der. Hop! Det kan man godt. Okay, hvordan kommer jeg? Okay. Jeg skulle lige til at sige, hvordan kommer jeg derop? Nej! Sådan der. Nej! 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 Nogle gange er jeg altså ikke ligefrem den bedste til det her. Okay, så jeg skal glide ned af her. Så er det vist ud til... Okay, det fik jeg ikke lov til. Det var meningen, jeg skulle derop. Jeg så lige tænkt, hvordan i verden skal jeg klare den her. Men så kommer jeg i tanke om, at jeg kan råbe rappel. Og svinge på den måde. Det glemmer jeg hele tiden, at der er nogle forskellige kombinationer, man kan gøre med hinanden. Puh, sådan der. Og så lige skifte over til ham, den gule fyr. Sådan. Kravl op. Super godt. Så er vi på banen igen. Så er vi på planen. Hop ind i hinanden igen. Sådan. Så er vi på planen igen. Men hvad? Okay, jeg skulle sige, hvordan hopper jeg over den der? Jeg kan bare skubbe den. Ser det vist ud til. Og hvordan kommer jeg så herop nu? Aha. Jeg kan ikke rigtig komme op der jo. Men det kan jeg godt, hvis jeg gør sådan her. Og så kan vi gøre sådan her. Okay, nu begynder det faktisk at blive noget små problematisk. Jeg har snart ikke mere line til det her. Så jeg hopper op sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, og så sådan der, og helt herop. Og så kan vi tage ham her. Og så hive den gule fyren op. Wombo. Kom så. Træk. Det er godt, at det er en stærkere garnnøgler, det her. Så er det. Nu klarer vi os uden problemer her. Okay, jeg tror lige, der var problemet, jeg faldt ned der. Så vi er ude på gaden nu, ser det vist ud til. Og noget ude ved, der er biler og det hele. Og der var de der tre mænd. Eller ting og sager, vi flygtede fra i hvert fald. Så i hvert fald lidt uhyggeligt ud, hvis I spørger mig, vel at mærke. Jeg kan jo fat i den der. Og det bliver jeg nødt til for at kunne komme derhen. For at kunne komme herop. Ja. Yeah. Og så burde jeg også have grebet den der deroppe, så det hvis du til at se. Jeg skal lige forfra på den her. Hold da op. Svinge. Og så svinger vi. Ej, jeg kom til at svinge for tidligt. Okay, jeg kan godt gøre den sådan her. Kan jeg ikke? Nej, det kunne jeg ikke. Okay, vi prøver igen. Jeg fik den lige akkurat. Det er godt det her. Duer, flyt jer. Tju. Okay, så jeg kan stå her, og så kan jeg blive skudt afsted. Jeg ved ikke helt, om det er meningen, at jeg skal stå her og så blive skudt afsted. Okay, det var ikke en mening, fordi jeg faldt bare. Så det stod til. Men det kunne jeg i hvert fald. Afsted, sure, duer, I skal ikke spise mig. Kan duer finde på at spise garn? Jeg tror ikke helt. De gemmer sig under broen, ser det vist ud til. Nå, der er en lille kat. Nå, de vil gerne... der er frø! Hallo, frø! Hvad vil det, spiser frøen mig? Nej, katten, den vil gerne lege med garn. Den skal vi ikke...
Det er katte kendt for at lege med garnnøgler. Dem skal vi helst ikke lige komme til at vække dens interesse for en garnnøgle her. Ja, det tror jeg i hvert fald ikke. Og hvis de er afsted her. Huh, var det meningen, jeg skulle have været op der? Det tror jeg. Der bliver jeg nødt til at bruge mine rappellekræfter igen med de to fyre her. To garnnøgler, tror jeg. De var jo intet køn, havde vi fastslået. Hop over her. Sådan der. Og så lige hive op her engang. Svinge svange. Er der overhovedet noget, der hedder det? Svinge svange, eller er det kun noget, jeg siger? Jeg tror kun, det er noget, jeg kan finde på at sige. Okay, så hive op her. Kravle over her, og så hive over den næste også. Super. Og ikke noget, man fandt ned i skraldespanden. Det er en dum idé. Kom, hop over i. Op på ryggen, og så skal vi afsted igen. Løb. Okay. Høj, vi kunne svinge på de der. Lad os gøre det. Det er altid godt at svinge på ting. Øj, er det virket? Ui, skal vi lige skate på skateboard-rampen? Det skal vi ikke engang. Vi skal måske hoppe op på den her, så skate. Vi skal skubbe den. Det er, hvad vi skal. Hvor langt op kan vi skubbe den? Og så skal vi garanteret stå på den. Og så skal vi op. Kom så. Kom langt nok op til, jeg kan komme op. Nej, ikke så close. Okay. Jeg tror, vi skal tage den fra den anden side af, hvis vi skal helt ærlig. Det er meget heldigt, at vi ikke bare blev smadret der, da vi slog ind. Okay. Stop. Sådan der. Perfekt. Hui. Aha. Ja, V-man her ved godt, hvad vi skal. Super der. Op her. Ej. En lille hyggelig tur i parken, ser det vist ud til. Åh, så hygger de med at gynge. Åh. Er det kærester, mon? Det kan jo godt være, at de kærester, de to der. Hov. Så lad os hoppe videre. Det der med spanden der, det er i hvert fald det signal, jeg fik. Øj, hvad sker der? Øj, jeg skal binde fast her. Og så binde fast herop. Eller i hvert fald... Sådan der. Og så de skifter, så han kan komme op. Hallo? Han skal gå på den. Sådan der. Yes. Og så binde knuderne op. Og hoppe ind på hinanden igen. Der skal lige binde sin knude her. Det er jeg i hvert fald sikker på. Ah, jeg kiggede lige hen den endnu en gang. Og prøv at se. Det er meningen, vi skal tage spanden med, simpelthen. Så hvis jeg binder fast her. Og binder den fast her. Og så skal jeg have... for at komme ned. Og så skal vi have spanden med op igen. Eller med over rebet her. Og det gør vi simpelthen. Det kan vi godt. Kan den her spand ikke lige sådan der? Det er lidt mærkeligt, sådan den bliver skubbet, hvis I spørger mig. Fordi så skal vi bruge den to gange, for at kunne komme her op på den næste ting. Ja, ned med den spand der. Der vælter den bare sted. Og igen, den kan ikke vælte mere selv, hvis du til. Lad os lige binde de her op, så vi kan få lidt mere ræb her, tak. Og så binde en knude der. Og så lige skifte over på den gule. Og binde en knude her. Binde en knude, tak. Ja. Yeah. Var det meningen, jeg skulle spande med op igen? Det var meningen, jeg skulle spande med op igen! Okay. Så gør vi bare lige sådan der. Og så binder vi en knude fast her. Og så stiller vi den gule parat. Og så binder vi en knude fast her med den blå. Og så skifter vi over til den gule. Og så begynder vi altså at skubbe spanden med over her. Jeg synes, det er rimelig imponerende, at de her kan skubbe en spand hen over en snor. Men det gør ikke noget. Øj, lad os lige binde... Nej. Øj, der var jeg lige ved at binde alle knuderne op. Spand, du skal altså lige blive stående der. Mens der jeg hopper... Spand, du skal lige blive stående der, spand. Mens der jeg binder knuder op. Sådan der. Og så bruger det til at hoppe op. Nej. Okay, jeg kan bare rappelle op. Det er okay. Jeg håber ikke, der var nogen af jer, der sad derude og blev lidt nervøs for, om V-man han kunne klare den der. Det kunne han altså godt. Okay, over vippen her. Vi skal lige huske at vippe den ordentligt ned, før det er, vi kan hoppe videre til den næste. Og så gribe fat i den der, og så... Gribe fat i de der. Hop op på den her. Kan vi ikke det? Det kan vi åbenbart ikke. Ikke helt. Okay, så jeg var faktisk lidt i tvivl om, man kunne det her. Men det kan man godt, men, så den ene han kan svinge, mens den anden han holder fast på det der. Og så kan vi gøre dem op sådan der. Og det er jo faktisk meget lækkert, fordi det er faktisk, hvad vi har brug for at kunne komme herover. Og det er meget super. Til gengæld så prøvede jeg at tage hintene, og så fandt jeg ud af, at man kan trykke L for at slå tiden langsom. Eller gøre tingene i slow motion. Men det har vi ikke lige brug for lige nu. Åh, okay, det kan ikke. Der kan vi hoppe op. Okay, så der skal vi bruge hinanden igen. Og så skal vi bruge hinanden en hel del til det, hvis du til. For at kunne komme over. Vi
give slip. Sådan der. Og så skal jeg lige svinge over. Så kan jeg lige kravle herover, så kan du hoppe ned her. Og så kan du... okay. Det var... Han svingede lidt mere, end jeg egentlig havde regnet med der. Okay, han svingede slet ikke. Han stoppede bare midt i det hele. Det var nok, fordi han ramte jorden egentlig. Okay. Okay, det er smart det der. Det er smart. Hey, jeg skal være med på den. Jeg skal være på... Vent. Jeg skal lige... Okay. Jeg var slet... Jeg kom til at skifte karakter, og så var jeg slet ikke mere på den. Så skal vi lige køre klatre på de her igen. Og den her gang, der skal vi altså lige være lidt ops, fordi der skal vi herop og klatre på den der ting der. Hvad i alverden er det? Har I nogensinde set sådan en ting på en legeplads? Jeg har så aldrig nogensinde set sådan en lille ting der på en legeplads. Vil jeg altså lige have lov til at sige. Og så skal vi svinge igen. Så det vil, jeg skal lige have lidt mere ræb. Sådan der. Garn, det er jo ikke ræb, men det er garn. De begynder at blive sværere og sværere, de her puzzles. Og det er jo meget heldigt, at der så er hints. Okay, der skal vi lige være også på her. De her når altså rundt. Det var faktisk sværere, end jeg troede. Okay, ja, nu skal vi svinge. Jeg elsker at svinge. Jeg synes faktisk, det er en af de sjoveste ting, det her spil. Det er at svinge og så hoppe. Sådan der. Det virker som om, man bare er så super god, når man gør det, synes jeg. Se der, svinge. Alle elsker at svinge. Er vi helt klar? Enige. Nej, den skal jeg have, den der. Den kan I godt se, ikke? Den skal vi men altså lige have. Nej, jeg trykker på det forkerte hele tiden. Så jeg tror, at det... Yes. Perfekt! Jeg ved ikke, hvad den gjorde, men jeg har fået den. Warning, out of order. Okay, så den virker ikke, den her. Hvad er det, en bro, eller hvad? Skal du forestille, hvad er en bro? Jeg ved i hvert fald godt, hvad jeg skal forestille, og jeg trækker den med op. Så jeg kan komme op til den. Hele vejen. Og så... Så skal vi lige... Sådan der, og så kan vi svinge med den. Woo! Perfekt. Hvad det så end var? Jeg tror, det var sådan en legeting. Så skal vi... Det her, det er i hvert fald sådan en legeting. Det er sådan en, man... den har jeg prøvet sikkert. Det man... Man sidder på den der skål der, og så... Og så kører man ellers afsted. Kom så afsted. Jeg kan godt lide, at jeg sådan stopper hver gang. Det er lige gået op for mig, hvad det er, vi skal. Så vi skal naturligvis gøre det her, og så skal vi svinge den hele vejen herind. Og når vi så er kommet hele vejen her, nu skal vi lige lidt tættere på. Sådan der. Så lad os lige kravle her derop. Og så hopper vi med den ene fyr ud, og giver slip, og giver fat her, og trækker den her hen. Og så skifter vi naturligvis fyr igen. Og det var så ikke meningen, at vi skulle gøre det der, men at hoppe, svinge os op og tage den anden. Så det gør vi altså lige nu, og så gør vi det ordentligt den her gang. Tag fat i den her, og man kan høre en flyver, det synes jeg er meget interessant. Man kan høre et fly i det her regnvejr endda. Det er meget godt klar. Sådan, griv fat. Sving afsted. Ja, vi behøver egentlig ikke svinge afsted. Jeg kan sagtens skifte den ene ud nu. Så hop ned her, griv fat her. Og så er det vigtigt, at jeg holder D inde nu, så jeg bliver ved med at holde fast. Sådan der, og sådan der. Så kan jeg nemlig begynde at... nu er jeg tæt nok på, til at kunne gøre det her. Kom så. Jeg skal lige lidt mere ræb. Sådan der. Sådan der. Så er jeg simpelthen igennem med hende her. Med den her. Og så kan jeg højst sandsynligt godt bare rappelle op her. Yes, yes. Jeg ved ikke, om man rappeller op, eller om rappel kun er nedad. Det er der sikkert nogen nede i kommentaren, der ved. Kan svare mig på det en gang. Så lad os hoppe over en lille flod her. Ja. Yeah. Super godt. Kan vi lande på den her? Det kunne vi godt. Kan jeg løbe op på den her gren? Det kunne vi også godt. Det er man lidt, nogle gange er man lidt i tvivl om, hvor man egentlig kan løbe og sådan noget. Så må man bare prøve at svare. Præcis, der er bare sådan en sten i vejen der. Sådan helt random. Men det er der så. Ej, hvad er det? Er det en måge? En due eller en måge? Shoo! Hå! Grib! Okay, jeg bliver spist af fiskene. Forhåbentlig ikke. Der er i hvert fald nogle små fisk. Jeg ved ikke, om de spiser grandøj. Det håber jeg i hvert fald ikke, de gør. Men jeg tror, at vi skal til at lave noget rappel igen. Eller noget combo wombo swing. Swing a ling ding. Slip og grib. Og så skal vi lige skifte her. Og så skal vi hive ind. Og så swing a ling a ding. Woo! Okay, det var måske lige swing a ling a ding mig lige ind i stenen, men det virkede. Og så kan vi komme op sådan her. Ja.
Jeg har styr på det. Jeg har styr på det. Wingman er klar den. Bare rolig, mand. Bare rolig. Okay, nu skal vi passe på, at vi ikke bliver kørt over en bil. Af biler. Jeg ved ikke, om der kommer... Jeg kan ikke se, hvornår der kommer en bil fra den ene side der. Men der kommer i hvert fald en... en fra den anden side. Det kunne vi i hvert fald godt se. Så noget med kassen der, går jeg stærkt ud fra. Høj, vent lidt. Åh, okay. Det er dem. Jeg troede lige, der var nogle andre. Så der er de tilbage, de der to. Og de ligner lidt de kærester. Hende den ene ligner i hvert fald en pige. Hun har det op i en hestehale, og hun hjælper hende den anden op. Så det vist ud til. Men eller han hjælper hende op med en... Med en hvad hedder det? Stige. Og jeg kan ikke skubbe til den her kasse overhovedet. Men til gengæld, så kan jeg få fat på de der. Og så kan jeg nok svinge op til den næste. Og den her, den tager vi sådan der. Så I det? Så I lige det, hvordan jeg tog den udenom, i stedet for den mig om? sådan er den, når det går godt. Kan vi hoppe op her? Lige op i her. Det kunne vi teknisk set godt. Okay. Kan jeg gå forbi den her? Det kan jeg ikke. Lad os prøve det igen. Det er jeg fan af. Puff. Og så der, hvordan garnånden bare ligger sådan puff bagefter. Okay, kan vi... er der noget, vi skal... Nej, men jeg ved godt, hvad vi skal, fordi vi skal over med den ene, sådan så den anden kan komme op højst sandsynligt. Lige kan komme op sådan her. Og så kan de svinge muligvis. Over det der. Og vent, det kan være, at det slet ikke var meningen, at... Det kan være, at det slet ikke var meningen, at jeg skulle derover egentlig. Åh ja, jeg skal lige huske, jeg skal lige tilbage her engang. Okay. Sådan der. Øj, vent lidt. Jeg skal lige skifte en gang her, så ham her, han skal trække den ned, den der. Han skal trække den ned så langt som overhovedet muligt. Sådan, så den her kan komme... Nej, hvad? Det var ikke engang nok. Nå, jo. Skal vi lige skubbe den her, sådan der. Puff. Sådan der. Good. Og så hiver mig op, tak. Ja, tak. Sådan. Godt. Og så skal jeg lige... hurra! Ja, godt. Super godt. Okay, hvor skal vi hen, lille fyr? Gule fyr. Hvor skal vi hen? Vi skal lave et ræb derfra. Eller en bro. Så vi binder en bro derfra. Og så binder vi en bro herfra. Okay, det kunne man ikke. Jeg prøvede at se, om jeg kunne få lov til at binde... Det kan jeg nok godt, hvis jeg... Ja, jeg skulle bare derhen til. Så kunne jeg jo bare godt. Kan jeg få lov til at komme op på den? Ja, tak. Og ja, når jeg bygger broer, så kan man ikke hoppe ind i en anden. Det havde jeg ikke glemt. Hop. Og der. Grib fat. Ja. Jeg skal lige have lidt mere ræb. Tak. Så nu skal vi svinge herop. Ovenover. Jeg har styr på den. Men hvor er vi egentlig henne? Det er det, jeg tænker. Hvor er de henne, de her lige nu? Hvor er de gået ind? De er gået ind på en eller anden fabrik, aner jeg, hvis det er i hvert fald ud til, ikke? Men hvad laver de herinde? Hvis de er kærester, så ved I godt. Så kysse-møsser de lidt. Åh, lidt fred. Men det kan godt være, at de ikke er kærester, men bare gode venner, jo. Og bare vil undslippe de der onde, voksne mennesker, som det var, vi så tidligere. Det er i hvert fald noget stilaserbejde. Det kan jo være, at de bare er gået på stilaserbejdet, og den der, de gik igennem, var en genvej. Og det er i hvert fald lidt sådan, det ser ud, ikke? Væk med jer, duer. Kommer garnnøglen nemlig. Ja, jeg tror vist, duer var bange for garnnøgler. Okay, vi bygger en der, og så kan vi bygge en trampolin her lige om lidt. Nej, nu kommer vi til at binde ræbet op i stedet for. Og det var ikke helt min. Men vi i hvert fald får bygget os en trampolin her. Sådan der, som altid. Træk den ned. Skift. Så kan jeg nok hoppe op med den her. Kan jeg ikke? Ej, det er så tæt på. Nej. Okay, så ham her, han skal altså lige holde lidt bedre fast på den, til hvis du til. Ja, tak. Det var i hvert fald meget bedre at holde fast den her gang, end det han gjorde før. Okay, lad os lige få bundet ræbene op, og så kan vi lige hive op med rappellen her. Ja. Så hop ind i hinanden igen. Og det er jo altså, det her spil er jo sådan et co-op-spil. Og jeg tror faktisk, det kunne være så hyggeligt at sidde og spille sammen. Fordi man skal samarbejde alle sammen. Ikke alle sammen, men begge to.
Og jeg synes, at nogle co-op-spil faktisk er rigtig hyggelige, når det er de gange, jeg har spillet det. Jeg vil gerne spille flere af dem i hvert fald. Så den ene af dem, han skal herop. Og den anden skal altså op på den anden, er jeg ret sikker på. Så de kan bygge en bro her. I hvert fald sådan, det ser ud til... Oh. Sådan der, og så bygge et ræb. Oh, du skal lige ind. Bind en knude. Super godt. Hop op. Hop op. Bounce, bounce. Bind op. Og så er det ellers tid til rappellen. Rappel! Åh, nej. Jeg ikke meningen, at jeg skulle falde ned. Sådan. Op på skuldrene. Op på ryggen. Hop i og stig afsted. Og nu er det dårlige minder igen. Er det det, de er? Det må det være. Det var faktisk et meget godt betegnelse for dem, vil jeg sige. Dårlige minder. Ja. Ja. Det synes jeg faktisk er en rigtig god repræsentation af dårlige minder, sådan som det ser ud der. Ja, det var nok bare mig. Ah, okay, jeg skal op. Jeg skulle lige lure den der her. Jeg skal op her. Op her, op her, op her. På de her to forskellige. Og så, mens jeg glider ned her, så hopper jeg, og så svinger jeg videre her. Ej, den kunne jeg godt lide, den der. Den var cute. Oh. Hvor bevæger de her dårlige minder sig? Vi man got this. Og jeg faldt ned igen. Jeg glemte, at jeg skulle bruge hinanden igen den her gang til at svinge rundt med. Men jeg kan godt styre udenom de her dårlige minder igen. Men det kan godt være, at jeg egentlig kun kan klare det her på tid, ser det vist ud til. Okay, der blev en af mine figurer lige fuldstændig opløst. Det var en gul, uheldigvis. Ja. Hvis det er en blå, havde det også været lidt uheldigt faktisk. Men nu var det så lige i det her tilfælde den gule. Nu skal vi lige have den der væk. Og den kører ikke længere dertil. Det er fint. Godt. Og så skal vi ikke gøre det samme igen. Nej. Jeg vil gerne undgå at blive opløst den her. Sådan der. Herhen. Kan jeg? Jeg tror nemlig, at jeg kan hoppe på de her rør, der er lige her. For at komme videre op. Ja, det kan jeg godt. Øj, der var jeg lige ved at gå galt der. Øj, nej! Nej, jeg blev ramt lige med fødderne. Jeg håber ikke, jeg skal starte helt forvejen. Det skal jeg heldigvis ikke. Jeg skal kun lige herfra. Og jeg skal hen på væggen der, før jeg kan komme videre op. Og nej, jeg kørte igen! De dårlige minder nakker os hele tiden. Det er altså ikke så godt. Nu bliver jeg tiltet af de dårlige minder. Den her gang, der gør vi altså to gange. Det er slemt. Tre gange, det er no, fuldstændig no-go. Og så kravler vi ind i ventilatoren. Det er godt, den ikke er gang. Fordi jeg vil sige, Vangengarnøjes værste fjende, det er ventilatoren, der kører. Okay, så det er endnu en gang omgang rappel her. Jeg skal lige huske at trykke på den. Jeg skal ikke helt ned i det der stød der. Det er altså ikke så godt. Bind en knude. Godt. Okay. Jeg var lidt i tvivl om, hvordan jeg skulle gøre her. Jeg ved godt, hvad jeg skal gøre nu. Og der er dem af jer, som sikkert har rigtig godt styr på mechanics indtil videre. I ved godt, at jeg skal herover først. Og binde en knude først her. Før da jeg kan løbe ind her og blive skudt herover. Okay. Figuren, han kunne ikke lide det så godt. Han var sådan lidt omtumlet. Okay, sådan der. Og hvad nu, hvis jeg har røget ned og rørt den? Var det så gået helt galt? Det ved jeg ikke. Bind dem op. Og lad os komme videre. Sådan, super godt. Jamen, der er nogle gange nogle puzzles, der lige skal give mening. Okay, så vi bliver skudt op her. Skudt op der. Skudt op der. Skudt op der. Og så skal vi finde... Okay, så vi skal vende den der om. Hvordan gør vi det? Jo, det gør vi simpelthen ved at vende den her om. Og så bliver vi skudt op her. Nemlig rigtigt. Og så kan vi hoppe op på den her. Og vende den her om, så vi kan komme... Nej, okay. En af jer står her. Og så bliver den skudt herop. Herover, og så skifter vi rundt. Og så gør vi klar til at rappelle. Og svinge op på den næste der. Nej, det var ikke helt sådan. Okay, jeg skal lige op. Ja, og svinge op på den næste. Nej, det var ikke sådan. Måske ville det være nemmere end en blå, egentlig. Ja, måske ville det være nemmere end en blå. Ja, jeg tror, det er nemmere med den blå her. Og lande her. Ja. Og så skubber vi den tilbage. Og så kan vi
hoppe ind i hinanden. Og så kan vi klare til at skyde igen. Skyd der. Høj, høj og venstre til højre igen. Sådan der. Og så kan vi lige få lov til at ligge og være lidt omtumlet deroppe, fordi at det er lidt rysten. Ah, okay. Hvor skal vi så hen den her gang? Ej, så kravler de her ind. Er det en gammel kirke eller sådan noget? Det ligner et loft. Det er nok også et loft. Hvis det ligner et loft, lugter som et loft og ser ud som et loft, så er det nok et loft. Nej. Jeg tror, de har nogle rigtig gode minder deroppe sammen. De ser ud til, at de har malet og læst bøger og lavet Rubik's Cubes. Var det cute? Det er cute. Og der er nogle billeder. I kan se fuglen deroppe. Ser vist ud til den fugl. Og det kan være, at den her portal fører tilbage til lyshuset. Fyrtårnet. Lighthouse. Lyshus. Det danske. Jeg tror, vi har klaret et kapitel. Og vi har fået muligvis nogle nye, hvad hedder det, malerier. Det ligger lidt op til, at der kommer nogle nye minder. Nogle nye maleriminder. Og der er et af dem, der ikke er komplet. Hvad betyder det? Er det fordi, jeg ikke har fundet dem alle sammen? Det kan være, det derfor. Jeg kan se skateboardet. Var det der før? Jeg mener ikke helt, om jeg kan huske, om skateboardet var der før. Men der er i hvert fald lige blevet unlocked til, at vi kan komme derned. Og låsen er nu kommet af, så vi kan komme længere op, ser det vist ud til. Og der er kommet en ny, en helt ny etage. Med mulighed for nogle lys og en ny portal. Men det var i hvert fald det her for kapitel 2, ser det vist ud til. Jeg tror næsten de her kapitler, at de passer med en episode. Tusind tak fordi I så med den her gang. Hvis I godt kunne tænke jer at se meget mere, så er der naturligvis muligheden for at subscribe. Så går I ikke glip af det, og husk at holde øje med kanalen. Der er også mange flere videoer fra mig af, som I har mulighed for at se. Så jeg synes I skal hoppe ind og så se dem. Tusind tak fordi I så med, og vi ses igen i næste video. Hej hej.